Og velkommen til Velkommen til Banespil. Kan du vække her fra dine følelser? Ja, vi gør det. Tryk på hovedet, hvis du er... Tryk på 1. Bekymret. Ja, 2 ens. Tryk forelsket. Øj, altså. Tryk trist. Tryk. De er ens. Ulykkelig. Øj, altså. Trist. De er ens. Ulykkelig. Forskellige. Ulykkelig. Elskede. Ikke ens. Ulykkelig. Ja, 2 ens. Forelskede. Bred. Ikke ens. Bred. Forelskede. Forskellige. Forelskede. Rigtigt. Bred. De er ens. Tryk på hovedet, hvis du... Tryk på 1 af de 3. Forelsket. Ikke ens. Skift. Forelsket. Ulykkelig. Ikke ens. Din tur. Forelsket. Skift. Forelsket. Forskellige. Din tur. Forelsket. Ikke ens. Så bytter vi. Forelsket. Ja, 2 ens. Din tur. Træt. Ulykkelig. Øj, altså. Skift. Træt. Trist. Forskellige. Nu er det en anden tur. Ærgerlig. Øj, altså. Nu er det en anden tur. Træt. De er ens. Så bytter vi. Ulykkelig. Forskellige. Nu er det en anden tur. Trist. Nu er det en anden tur. Ulykkelig. Ja, 2 ens. Så bytter vi. Ærgerlig. Øj, altså. Skift. Ærgerlig. Ja, 2 ens. Skift. Trist. Bekymret. Forskellige. Nu er det en anden tur. Bekymret. Øj, altså. Skift. Bekymret. Rigtigt. Din tur. Trist. Ja, 2 ens. Tryk på hovedet, hvis du er alene. Tryk. Træt. Øj, altså. Tryk forvirret. Øj, altså. Tryk forvirret. Forskellige. Forvirret. De er ens. Tryk træt. Forskellige. Tryk elskede. Tryk irriteret. Tryk overrasket. Tryk ikke ens. Tryk glad. Øj, altså. Tryk forelsket. Øj, altså. Tryk glad. Øj, altså. Glad. Rigtigt. Tryk. De er ens. Forelsket. Ikke ens. Træt. De er ens. Forelsket. Overrasket. Forelsket. De er ens. Irriteret. Forskellige. Irriteret. Overrasket. Irriteret. Rigtigt. Overrasket. Ja, 2 ens. Bred. Hurra! Tryk på hovedet, hvis du er alene. Tryk. Ligeglad. Bekymret. Skift. Ligeglad. Bekymret. Forskellige. Så bytter vi. Bekymret. Hurra!
Så bytter vi. Træt. Øj, altså. Så bytter vi. Overrasket. Ikke ens. En tur. Ligeglad. Ikke ens. Nu er det en andens tur. Ligeglad. Rigtigt. Så bytter vi. Forelsket. Skift. Forelsket. Forskellige. En tur. Forelsket. Overrasket. Ikke ens. Nu er det en andens tur. Forelsket. Tryk. Øj, altså. Så bytter vi. Forelsket. De er ens. Så bytter vi. Træt. Tryk. Skift. Træt. Overrasket. Øj, altså. Skift. Træt. Ikke ens. En tur. Øj, altså. En tur. Tryk. Forskellige. Nu er det en andens tur. Hurra! Skift. Træt. Bred. Øj, altså. Så bytter vi. Træt. De er ens. Nu er det en andens tur. Overrasket. Forskellige. En tur. Overrasket. Ikke ens. En tur. Overrasket. Forskellige. En tur. Bred. De er ens. Skift. Overrasket. Hurra! Skift. Tryk. Ja, to ens. Tryk på hovedet, hvis du er alene og gerne vil spille. Tryk på de to hoveder, hvis I er